Hej, jeg hedder Sebastian. Jeg er 16 år gammel, og jeg elsker at køre på scooter. Det er rigtig sjovt at køre på scooter, men det er også Danmarks farligste transportmiddel, og derfor skal man huske sikkerheden. I 2007 blev jeg udnævnt som Sønderjyllands sikreste cyklist, og den viden har jeg taget med mig over til scooteren. Jeg elsker min speedfight, og jeg har en masse gode idéer til nogle rigtig spændende scooterprogrammer. Jeg er Danmarks største scooternørd, og jeg ved en hel masse om scootere. Jeg ser ud på scootergalleri sådan rundt regnet en time om dagen, hvor jeg udveksler erfaringer med andre scooternørder. Jeg synes, at I skal vælge mig, fordi jeg vil være den fedeste scootervært, jeg overhovedet kunne få.